Hey YouTube, det er Christian her. Før jeg lige viser jer den her video, vil jeg gerne lige sige en lille ting der. Jeg vil gerne have subscribers og masser af ting. Jeg vil gerne have, at I tjekker min vens kanal ud, Kiso.dk, det siger jeg også i videoen. Men bare lige for en ting. Subscribers og likes, det vil jeg meget gerne have. Tak fordi I ser min video. Hey YouTube, og det er Christian her. Ja, hvad hedder det? Hvad vil jeg sige? Jeg har fået et nyt navn, mit kanalnavn, og det hedder Night Samurai. Jeg kan selv gå ind og læse det. Og jeg ved godt, jeg sagde, at i min næste episode vil jeg mine. Jeg vil ikke sige det på den måde, fordi jeg kan ikke rigtig sige, at min næste episode vil jeg mine på det. Jeg ved godt, det lyder jo lidt underligt så. Men ja, jeg tænker mig mine. Så bruger det sten her. Jeg kan jo egentlig ikke rigtig sige mig. Ja, jeg ved godt, jeg ikke har det samme TikTok på, som jeg havde før. Jeg skal ikke tage et lys der. Det var den. Oh, sorry. Very well. Ja. Hvad er det? Hvad jeg vil gerne... Og please... er nogle surprise mine videoer. Altså, og like. Det vil jeg meget gerne have. Surprises, eller for den. Og hvad hedder det? Normalt så vil jeg spille sammen med en, der hedder Lucas. Men Lucas er ikke hjemme hos mig lige nu, og yeah. Men knalde hele det. Men de fleste videoer vil nok være med, hvor mig og Lucas spiller sammen. Minecraft, Blacklight, GPU7, Crop 3, tror jeg, eller andet. Sådan nogle ting. Jeg ved ikke, hvor hurtigt jeg lægger min YouTube-video ud, altså. For så jeg ved ikke, hvor meget jeg spiller Minecraft, fordi nogle gange kan jeg godt være lidt sådan, ej, jeg tror, jeg spiller Minecraft i stedet for. Og så er det, jeg ikke sgu lade i dag. Så. Men cola. Men jeg havde lavet en video med et spil, der hedder Prog eller andet, men jeg var desværre ikke lidt begyndt, fordi YouTube-videoen er for lang. Så. Det er også derfor.
knækket skulle også stå. Fik jeg 15 stykker. Jeg havde også min 30 ekstra. Hvorfor laver jeg ikke bare ud af det her? Det er med. Okay. 2 af dem. Selvfølgelig. 12. 22. Nu laver jeg lige Felix tegnet. Nu skal vi hugge lidt mere. Men ja, så hvis jeg vil gerne have, at I skriver, hvis I kan skrive en kommentar, hvad I gerne vil. Skriv en kommentar om, hvad jeg synes, jeg skal lave. Og jeg vil gerne have, at I laver en, eller jeg vil gerne have, meget gerne prøve at skrive en kommentar, hvor I skriver, hvad jeg skal prøve i en Minecraft Survival, hvad jeg skal prøve at opnå. For eksempel, jeg skal opnå at kunne klare jeg måske skulle klare ham der for min wizard boss, eller den der trehovedet skelet, med hvor jeg skal ned i nether for okay. Det kunne godt være en ting. Det vil jeg helt sikkert sætte pris på, hvis I gjorde. Så og så tjek også lige min ven Kevin Gisso.dk's YouTube ud. Rigtig god til at lave videoer, synes jeg. Og hvis I lægger mærke til, hvor han viser en video med Skyblock, så kan han godt lægge lidt, men det gør den altså ikke på hans computer. Det var noget med det program han filmede med, som jeg forstod, så hvis det lægger, så skal I bare prøve nu her. Det er jo ikke meningen, så. Nu finder jeg da godt nok kul her. Alright, man. Okay. Hvis nu vi kommer op der. Jeg blev som... Nå. Så kan jeg så også komme op her. Kom så mine en anden sted. Men hvis I gør det, så vil jeg sætte meget stor pris på det. Og det vil blive det nu af. Okay. En der. Lille oliven, men
tid vi filmer. Eller hvor lang tid jeg har filmet. Det ved jeg ikke. Men jeg tror også, jeg skal se. Skeletons. Slimes? Nå, så gik det noget igen nu. Nå, men jeg havde 2 med. Det er godt. Jern, mand. Det er godt. Så. Og vi fandt noget jern! Det blev lidt trængt til, at jeg ikke kunne se noget. Minecraft video. Nå. Hvad hedder det? Jeg tror, jeg vil til at sige farvel for i dag. Men bare lad os få det på det rene. Please skriv en kommentar om hvad I synes I skal opnå i Minecraft Survival. Det bliver så ikke i den her Let's Play video, men en anden en jeg gerne vil lave, som jeg nok vil opnå eller et eller andet. Så det kunne blive meget dejligt. Så tak fordi I så med.